er 37, der har vi den idé, at vi skal spille fodbold, for fodbold kan vi lide. Så ned på multibanen, den ventetid var lang. Vi hører dommeren fløjte, og så er vi i gang. Og hvis du efter kampen er træt og ganske flad, så gå på restauranten, der får man dejlig mad. Og særlig god er dagen, hvor maden den er bedst, når vi skal have lavkagen til vores fodboldfest. Vi spiller fodbold, når vi er gode. Vi er fra Asgaard SFO, og vi kan drible, sparke bolden frem og ramme målet, kan I tro. Vi spiller fodbold, alle mand, for det er noget, alle kan. Så både pigerne og drengene, vi giver sejren i land. Og ser du solen skinne, så er det nok fordi Allan han har lovet, at skyerne holder fri. Og rigtig mange håber på solens stråleglans. Måske så vores cheerleaders, de viser os en dans. Og vil du gerne hæppe og vifte med et flag, så gå på fanværkstedet og brug en enkelt dag. Så kan du gå til banen og bruge hele dagen til at vise alle, at du er fodboldfan.